Hej med jer. Der er kommet et nyt fantastisk sted på nettet, hvor man kan se de fedeste app-anmeldelser, og det er selvfølgelig for børn, fordi det er jo de dejlige børn, der får lov til at lege med dem. Også en far måske. Men på nettet hedder vi LTTRT, så gå ind på YouTube og så søg efter LTTRT. Og her kan I se nogle af de spændende ting, som vi tester af. God dag til jer. Hej.